Hej Signe. Hej. Hvor længe er det, du har gået på skolen nu? Det må være 2 år. Hvorfor begyndte du på Billums? Fordi jeg synes ikke, min gamle klasse fungerede synderlig godt. Og så havde jeg hørt om nogen, der synes, at Billums virker som et godt sted. Kan du fortælle, hvad det er, du synes, der er det bedste, eller hvad der er så godt med vores skole? Jeg synes, noget af det, jeg synes er rigtig godt, det er, at det virker som om, der er altid meget tjek på undervisningen. Og at eleverne også er rigtig gode til at tage imod en, når man kommer. Lærerne har næsten altid en plan for, og så skal vi lave det og det. Og de er også gode til at informere en om, når man så skal lave det. Det giver faktisk en chance for, at man kan være forberedt til timerne. Altså det skaber i hvert fald noget ro i timerne, at man ved, hvad man skal lave, så man bare kan gå videre. Sådan at der ikke kommer sådan en pause, hvor man ikke laver noget. Er der andre ting, du vil fremhæve? Rart at være. Godt miljø. Jeg synes ikke, det gør noget, det lille skole. Det er måske nærmere lidt rart, så det virker som om mere samlet. Men så er det selvfølgelig også bare fedt, at der er nogle super søde børn her. Det er en god klasse, du går i. Ja, det er det. Hvis du skulle komme med et forslag til, hvad der skulle gøre Billums privatskole endnu bedre, hvad skulle det så være? Måske flere elever. I hvert Flere fald elever. flere piger i min klasse. Vi er ikke så mange. Ja. Hvor mange er I klassen nu? Vi er 16. Nå, så der er plads til et par stykker til inde hos jer. Ja. Så de må gerne komme. Mm. Så hvis nu du så skulle kigge ind i kameraet, så komme med sådan en sidste opfordring, hvis der var nogen, der tænkte, skal vi vælge Billums privatskole? Hvad skal de så? Vi skal gå på Billums, fordi det er et rigtig godt sted at være, og der er plads til, at man kan være den, man er.